Ja. Vil du, Mads Mogensen Frederiksen, tage imod denne ring fra Elise Severinsen Grundby? Ja, det vil jeg rigtig godt. Det hedder gerne. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Og vil de, Inge-Lise, modtage Mads Mogensens ring? Nej, det vil jeg ikke. Men han er desværre gået til at få børn med. Okay. Men hvis I ikke kan blive gift, så bliver der ikke nogen rigtige børn, desværre. Okay, det skal jeg nok gøre. Kom så, Mads. Okay. Vil de som ægte mand tage Inge-Lise som kone? Ja, det vil jeg godt. Og vil de, Inge-Lise, være Mads Mogensens mand? Nej, kone! Ja, det vil jeg gerne. Godt. Så er det gjort. Godt. Så var det slut for denne barnedåb. Nej, giv dem bryllup. Farvel. Og de holder selvfølgelig en fest.